Hej med jer. Så er vi tilbage igen. Så blev det endnu en gang tid til at skrabe. Og i dag skal vi skrabe nummer 18. Nummer 18 skal vi skrabe. Den var hen i hjørnet. Et juletræ mere. Status er, at vi har 18. december, og jeg mangler et juletræ, et julelys og en julekugle. Så altså 3 chancer for at vinde lige nu, og den ene chance er til 1 million. Det bliver spændende at følge. Men tak fordi I så med, og husk at gå ind og følg mig ind på min YouTube-kanal, og se alle mine andre videoer, der er derinde. Det vil jeg sætte stor pris på, og rigtig god dag. Hej.